Men det der hegn, det er så højt. De pisser os lige i ansigtet. Kan I smage det? Mm, det er urin. De udnytter, at de ved, at vi ved, at det er et hegn. Vi kan jo se, hvad det er. Det ligner et hegn. Så må det være et hegn. Vi tager slet ikke stilling til højden. Vi kan bare se, det er et hegn. Og så kan vi ikke komme over det. Kommer gå det? Wow! En fæstning! Er der ingen låge i? Har vi stigen med, Pelle? Et hegn er ikke et hegn, før du ikke længere kan komme over det. Det skal have en vis højde. Det har sikkert også været planen, og så er det bare retardogeret op for kommunen, der er lidt for grundig med sin hammer. Så er der hegn, boys. Hvad laver du, Gert? Sætter hegn op, boys. Nej, du sætter hegn ned. Har du ikke læst manualen, man? Din multiskinke. Så er der hegn, boys.